Jeg vil nu vise, hvordan man bruger kastdelen i GeoGebra til f.eks. at løse ligninger. Jeg trykker her på kast. Hvis jeg af en eller anden grund er videre, så kan jeg også trykke på vis og vælge kast her. Så kan jeg slå tegneblokken fra, hvis jeg ikke skal bruge den. Det skal jeg ikke her, så jeg slår den fra. Så vil jeg gerne løse ligningen, der hedder pi gange 2 plus x gange 2, og det skal være lige med 12. Den her ligning løser jeg ved at trykke på den her, så får jeg et decimaltal, altså et kommatal ud af det. Hvis jeg trykker her, så får jeg en brøk, eller det der hedder et eksakt tal ud af det. Nu prøver jeg først lige at trykke her på den her, og jeg får at vide, at svaret af x skal være lige med 2,86. Havde jeg valgt at trykke her på eksakt, havde jeg fået det her tal. Hvis jeg derimod havde tastet ligningen ind og løst den eksakt først, havde jeg faktisk fået et andet tal. Men man skal passe lidt på med det her eksakt, fordi det er tit et tal, som kan være lidt besværligt at regne med. Men lad os prøve her. Jeg trykker nu på eksakt løsning. Og så får jeg et tal, der hedder minus pi plus 6. Og er jeg nu kommet til tværs på en fejl, så kan jeg trykke på den her bagefter, og så laver den det om til 2,86, som jeg også fik heroppe. Men det her, det er jo egentlig, hvordan tallet ville se ud, hvis jeg skrev det som en brøk. Det her, eksakt her, det er tallet, men hvor jeg har skrevet det som et udtryk for pi, og vi skal lige huske, at pi her, det er minus 3,14, så det er altså minus 3,14 plus 6 giver 2,86. Men i virkeligheden så består pi af en hel masse decimaler. Uendelig mange faktisk. Men den runder det altså af her.